Pile Mølle Produktionsskole har startet en ny linje, og som noget nyt tilbyder skolen en linje kun for piger. Det drejer sig om piger med anden etnisk baggrund, der endnu ikke har fundet den rette uddannelse. June, du er ansat som ny linjeleder til et nyt pigeprojekt på Pile Mølle Produktionsskole, og forløbig så hedder projektet Pigelinjen. Hvad er det for en linje? Det er en linje, som henvender sig primært til indvandrerkvinder under 25 år, som ikke har gennemført en ungdomsuddannelse. Men hvad er formålet så med linjen? Formålet er, at vi vil vejlede de piger her på skolen til noget uddannelse eller til noget arbejde. Hvad kunne det være for uddannelse eller arbejde? Jamen det kunne være noget med social og sundhed, eller pædagog, eller frisør, efter deres eget ønske selvfølgelig. Og det er altså kun forberedende, det er altså ikke selve uddannelserne? Nej, det er det ikke. Hvorfor har pigerne behov for det her? Jamen det er nogle piger, som ikke kunne komme rigtig i gang med noget andet, altså noget uddannelse. Som vidste ikke, hvad de skulle så gøre. Så de tænkte, at det kunne så være godt at gå her på skolen og få noget vejledning til noget uddannelse, så de kunne sådan komme videre. Nu er jo næsten lige begyndt på jeres nye linje, og hvad laver I indtil videre? Jeg ved godt, I ikke helt har fundet ud af, hvad I egentlig kommer til at lave, men I er jo allerede begyndt på nogle ting. Ja, vi skal faktisk lære om... Vi skal faktisk have PC-kørekort, og vi skal have matematik og nogle ting, som vi ikke var gode til i folkeskolen. Så dem skal vi læse her. Er det sjovt at være her? Ja. Det synes du også, det er sjovt at være her? Det er meget hyggeligt at være her. Hvad havde du forventet, da du kom herud? Lever det ligesom op til dine forventninger? Ja, faktisk. Hvad regner I med, I skal lave i fremtiden af spændende? Hvad glæder I jer til, at I skal lave i fremtiden? Ja, jeg glæder mig faktisk ret meget til, at jeg kommer videre og læser som tandtekniker, altså i fremtiden, ikke? Har du også lyst til at læse videre og få en uddannelse, når du er færdig med at være her på linjen? Ja, jeg skal være frisør. Og det skal June så hjælpe mig med at komme videre med. Godt, så det bliver meget spændende. Er jeres forældre trygge ved, at I er her på linjen og sammen med June? Ja, faktisk. Jo, vores forældre de er meget trygge, fordi de både kender June, og de er meget stoler på June, og de er 100% sikre på, at June vil støtte os. Er dine forældre også trygge ved, du er her? Ja, altså June, det er jo min mors kusine. Så er min mor sådan meget glad for, at jeg går her. Så det kan... Hvad forventer I, når I har været her et år? Hvad forventer I så, I kan, som I ikke kunne, da I kom her? Jeg forventer at kunne lidt mere matematik, og så fysik. Og dig? altså, jeg får sådan... Altså, jeg kommer til at arbejde med hår og sådan noget. Så det vil være altså en meget stor hjælp, så jeg kan komme videre på en frisørskole eller sådan noget. Held og lykke med det, og så håber I får rigtig mange gode venner her på linjen og på skolen. Tak skal du have. Tak. Jamen, altså jeg har også det samme baggrund, som de piger har, så er det sådan meget trygge og har tillid til mig selvfølgelig. Så jeg kunne ligesom støtte dem med noget uddannelse. Det er primært det, jeg tænker på. Ikke noget arbejde, men at de skal komme i gang med noget uddannelse. Ikke? Hvor mange piger har du plads til? Fordi i øjeblikket har du fire, men jeg kan forestille mig, at der er plads til flere piger, som er interesseret ude i Ishøj og også i nabokommunerne. Ja, vi vil meget gerne have nogle flere piger. Det vil sige, at vi har plads til fra 12 til 16 piger. Ja. Og jeres rammer har nu... Står vi i et lokale, hvor I er noget af tiden, men I får også jeres eget lokale. Hvordan har I tænkt jer at indrette jeres fysiske rammer? Ja. Vi har tænkt på, at vi skal indrette vores lokale lidt hyggeligere med nogle billeder og spejle. For jeg er også uddannet som kosmetolog, så en gang om ugen vil jeg også undervise dem i noget skønhedspleje, så vi skal også have vores skønhedsplejes hjørne. Linjen, som du siger, er for etniske piger eller tosprogede piger. Hvad nu, hvis der er drenge, der kunne tænke sig at melde sig til den her linje, eller hvis en dansk pige synes, at det kunne være interessant at starte på din linje? Ja. Adgang er forbudt for drenge. Nej, det er primært for piger, så vi kan ikke have nogen drenge på linjen. Men altså, som sagt er linjen primært for indvandrerpiger, tosprogede piger. Ja. Men hvorfor det? Altså, hvorfor kan drenge ikke starte, og hvorfor er det primært for indvandrerpiger, altså ikke danske piger? Hvorfor deler man det sådan op? Er der en grund til det? Ja, altså jeg tror, altså de piger, som, altså ikke alle sammen, men nogle af de piger, som vi har på linjen her,
har måske ikke fået også lov til at ligesom komme videre, nogle andre sat nogle uddannelser. Det er også derfor, forældrene er meget trygge ved det her, fordi det er en pigelinje. Det er simpelthen også noget med forældrene at gøre, at de føler sig trygge ved, at de går her hos dig, at man ikke har blandet drenge ind i det, om man så må sige. Ja, nemlig. Ja. Hvad betyder det, at du som lærer også er lærer af anden etnisk baggrund? Kunne for eksempel en dansk pige som jeg have gået ind på sådan en linje? Jamen, jeg tror, at Pia er meget trygge ved mig, fordi jeg har det samme baggrund, som de har. Jeg forstår dem så godt, men det reaktion, det kommer for eksempel nogle gange. Ikke? Jeg ved, hvorfor de reagerer sådan, som de gør. Også med hensyn til deres forældre, for eksempel. Der er de ligesom meget trygge ved, når det er en indvandrerlærer, end det er en dansk lærer. Ikke? Og du mener, det er utrolig vigtigt for pigerne, at de netop kan føle sig trygge, og forældrene også er trygge? Jamen, det tror jeg. Det tror jeg helt bestemt. Hvad forventer du, at pigerne de, får ud af forløbet her, når de har været her i en periode? Og det vil altså sige, op til et år kan pigerne være her. Hvad er det for nogle piger, du har formet, når de er færdige med at være her? Og hvad tror du, de kommer videre til? Jamen, jeg tror på, altså jeg håber på, jeg er måske optimistisk, men at det at komme videre med noget uddannelse, at det at komme i gang, det håber jeg på. Og du vil altså give dem muligheden for her at modnes, sådan så de kan, og har lyst til at komme i uddannelse? Jamen, jeg vil støtte dem 100%. Det vil jeg. Og det er også noget, vi taler meget om til hverdag. Noget uddannelse. Hvor vigtigt det er at have en uddannelse her i Danmark, med, især hvis man har en etnisk baggrund. Og der er altså også mulighed for at få vejledning og støtte i forhold til, hvad man så vil vælge i fremtiden? Ja, for vi har også en vejleder her på skolen, som kan også vejlede de piger. Vi så produktionsmål. Det er June. Ja, goddag, Fatima. Ja, hej. Ja, okay. Jamen, vi har ledige pladser. Ja, det er sådan en ny linje, vi har startet for to sprogede piger, faktisk. Ja. Jamen, du kan komme til en samtale her på skolen. Ja. Kan du i morgen? Jeg tror, du skal gå ind i hjemmesamtale. Ja. Skal du se klokken 1 i morgen? Jamen, det kan vi godt. Okay, Fatima. Ja, vi ses. Ha' det godt. Hej, hej.